Yes, her er en lille dokumentation af vores designproces, og vi har med en rejseguide at gøre, hvor at vi har fokus på transparens, brugerkontrol og bevidste valg frem for algoritmisk styring. Og designet understøtter en enkelt og overskuelig brugerrejse, hvor man ligesom selv aktivt kan vælge sit indhold. Yes, velkommen til vores rejse. Projektet det tager udgangspunkt i en problemstilling vedrørende hvordan rejseplanlægning i dag ofte fremstår meget fragmenteret og tidskrævende, og hvor brugerne søger typisk inspiration og information på tværs af flere forskellige platforme, som f.eks. Google Maps, Instagram og TikTok, og det resulterer typisk i en uoverskuelig proces, som er præget af rigtig meget information spredt rundt omkring. Og så samtidig så er der en stor del af den her rejseinspiration, som brugerne eksponeres for, der er algoritmisk styret, hvilket medfører til en gentagen eksponering af de samme populære destinationer og trends. Og det begrænser mulighederne for at ligesom opdage mindre kendte steder og kan bidrage til en meget ensartet og overturiseret rejseoplevelse. Yes. Derfor så opstår vores udviklingsbehov for en samlet digital løsning, der kan skabe et overblik og effektivisere informationssøgningen, og så samtidig tilbyde en mere varieret og troværdig anbefaling, som ikke udelukkende er baseret på algoritmisk popularitet. Målgruppen for konceptet det er unge, digitalt kompetente studerende, rejsende, der ligesom oplever udfordringer i den her planningsproces. Og det har vi prøvet at konkretisere gennem vores persona Emma, som er en 24-årig studerende, som bruger hyppigt og efterspørger autentiske oplevelser. Og hun oplever imidlertid sådan en frustration over informationsmængden og den tid det kræver at identificere de her relevante steder, som hun ønsker at opleve. Og hendes behov det bunder sig ud i en samlet platform, der ligesom kan give hende et overblik og understøtte navigation i de her nye omgivelser. Det har vi så prøvet at udfolde lidt i et as-it og et to-be scenarie, hvor af et as-is scenarie der planlægger Emma sin rejse ved at kombinere forskellige informationskilder, f.eks. blogs, sociale medier og korttjenester som f.eks. Maps. Men det medfører så til en meget fragmenteret proces, hvor at information læres på tværs af forskellige platforme, og hvor hun løbende skifter mellem flere forskellige applikationer. Og resultatet er simpelthen for tidskrævende og uoverskuelig informationssøgning til, at det bliver en god rejseoplevelse. Men i et to-be-scenarie, der anvender Emma så en samlet rejseguide-applikation, hvor hun ligesom angiver sine præferencer og modtager mere sådan personaliserede anbefalinger. Og platformen den præsenterer et overskueligt kort med relevante steder, beskrivelser og brugeranmeldelser, der ligesom er integreret et sted. Det muliggør, at hun får hurtigere beslutningstagninger og øger oplevelsen af tryghed, hvilket samlet set effektiviserer selve planlægningsprocessen for hende. Og i vores designproces, der har vi arbejdet med forskellige lo-fi prototyping teknikker, såsom sketching og storyboarding og mockups, hvor at i vores sketching fase, der arbejdede vi til at starte med individuelt på ligesom at visualisere vores forskellige løsningsforslag. Og det resulterede i forskellige skitser, som man kan se her, hvor at den ene var meget mere konkret og baseret på en specifik idé, mens den anden var meget mere sådan eksplorativ og opfattede flere forskellige funktioner. Og den her variation af de to forskellige, det lærte os også en vigtig lektie ved at afgrænse vores koncept og gav os en bedre forståelse af selve designrummet, som vi gerne vil nå hen til. Ja. Og derudover så bundede det også ud i en vigtig samtale om
ligheder på eksisterende løsninger og ligesom skærpe vores koncept, så det er bundet ud i noget mere konkret noget. Og så nåede vi så til storyboard, hvor at vi ligesom baserede vores storyboard på personaen Emma, og udviklede vi vores as is og to be scenarier, som ligesom tydeliggjorde brugerens behov og kontekst. Og storyboardet det synliggjorde, hvordan løsningen ligesom kan skabe værdi gennem samling af information, og dermed også reducere den her kompleksitet med rejseplanlægningsprocessen. Yes, og så arbejdede vi jo så med vores mockup, og vi indledte vores mockup med at lave en fysisk lo-fi prototype i pap, hvor vi ville udskifte forskellige papirskærme, som ligesom simulerede vores interfaces. Men formålet var også ligesom at visualisere det her brugerflow og konceptet i en tidlig fase, men så samtidig også kunne sådan afprøve og formidle det. Men vi fandt så også ud af undervejs, at det simpelthen blev for tydeligt, at designet det ligesom bevægede sig over mod sådan højere detaljeniveau, ved at det blev lidt for hi-fi, og det gav så også en rigtig stor indsigt i forskellen på hi-fi og lo-fi. Men vi endte så ud med at udarbejde vores digitale skærme på Canva, hvor vi også fik hjælp af noget AI, og så opsatte vi det simpelthen på en planche, og det gjorde også, at det blev mere sammenhængende og visuelt formidlet til at ligesom at kunne præsentere vores koncept. Og det fik vi jo så lidt feedback på senere hen, hvor at feedbacken pegede på et behov for en mere intuitiv navigation og en tydeligere geografisk struktur, ved at for eksempel at kunne vælge lande og ligesom kunne sætte dem til at hænge fast eller like de her lande her. Og i den forbindelse der blev der snakket om oprettelse af mapper for destinationerne og muligheden for at gemme og organisere steder frem for at det blev mere centralt. Derudover så blev der snakket om transport og hoteller, men det var en funktion vi valgte at fravælge for ligesom at fastholde et mere afgrænset fokus på aktiviteter og lokale anbefalinger. Og derudover så kom der også en snak op omkring kommercielle algoritmer og mere fokus på de her sociale funktioner, der skulle bidrage til et mere fokus på et brugerdrevet og transparent indhold. Og lidt refleksioner her til sidst, så havde vi lidt udfordringer i processen ved at designet det simpelthen blev for detaljeret undervejs, og vi blev nødt til at skifte retning i vores lo-fi prototype, da vi simpelthen fokuserede for meget på det visuelle udformning end strukturen og selve den lille formidling af konceptet indtil videre. Men vi lærte så også forståelsen for lo-fi og hi-fi, og det var en vigtig læring i vores designproces, som vi vil tage med videre. Og derudover så har vi også reflekteret meget over det her med et algoritmisk styret app-funktion, fordi at brugerne de får jo lov til at vælge ud fra deres præferencer, men en brugerpræference og noget du bliver ved med at taste ind hele tiden, bliver måske også din egen personlige algoritme, selvom den ikke det tager udefra, men det bliver stadig din egen personlige algoritme. Så derfor er det her algoritmeord også lidt farligt at bruge, har vi reflekteret lidt over, fordi at kan man overhovedet fjerne en algoritme helt? Det har vi i hvert fald reflekteret meget over.